Så er det tid til en dejlig Ladyboy juice eller Ghost Chili Pepper. Først lige et par Ghost Chili. Helt lortet op i på en gang. Habanero. Jalapeno. Ingefær. Og noget mango. Så tager vi den her. Er den tændt? Den ser god ud. Den dufter. Man kan mærke, at den allerede nu kan blive halsen. Det kan allerede mærke. Den bliver god. Og så skulle vi lige have lidt citron i. Der er temmelig meget. Den bliver god. Skål. Den bliver god. Det er ikke så slemt. Det er slet ikke så slemt. Så jeg lige regne med. Giver den varme. Jeg kan mærke, at mine ører begynder at udvide sig. Det er meget mystisk. Det brænder i øregangene. Ikke. Det begynder den her. Den er rigtig god. Mine ører. Det er som om mine trommehinder de er ved at eksplodere. Ja. Det vil sige, at man lige kun tager en gang. Sindssygt, de sviger i øjnene herovre siden i maskinen. Det er dejligt. Nu begynder jeg at blive svimmel. Jeg skal lige sætte mig. Jeg lige får vejr. Jeg får det rimelig dårligt nu, Jens. Du går ud og tager noget frisk luft. Det er som om det prikker, eller det stikker i mine fingre. Det er poren, der åbner sig. Jeg tror, jeg er nødt til at drikke noget mælk snart. Yes. Du har 45 sekunder tilbage. Så er der gået 5 minutter. Min mave har det ikke så godt lige nu. Jeg kan mærke det ned i halsen. Skal vi lige have en sidste bemærkning om, hvor god den var? Det var rimelig god. Men det var en ener. Den skal vi ikke have igen. Du vil ikke have en mere? Nej, tak. Tak for juice. Velbekomme. Koldt. 5 minutter.